Jambo Benjamin, nu tror jeg, at det virker. Jeg prøvede tidligere på dagen på at forsøge at optage en video med The Antiquarian, hvor vi gik igennem en short cave, men nu er der kommet en long en, som jeg tænker vil være mere værd for de her tropper at prøve af. Det er ikke et helt top-tunet hold. Jeg har for eksempel her en Jester, som kun er level 0, og så har jeg 2 level 1'ere og en level 1 Antiquarian. Det kommer ikke til at gå helt fantastisk det her, tror jeg, men bare så længe vi får noget guld med derfra, så er det fint med mig. Jeg har valgt at give min Jester Lucky Dice, sådan at han får mere accuracy, mere dodge, og jeg har valgt at give ham Dismasses Head, sådan at han får mere damage, han får lidt mindre health, og han får meget mere stress damage. Så er det jo sådan, at man tænker, at det er ikke lidt uholdbart. For det første, jeg regner med, at han kommer til at dodge en masse skade, så det er okay, at han mister livspoint. Hvad så med stressen? Kan det ikke gå helt galt? Det er så her, vi skal ned til Antikvaren. Fordi jeg har givet ham at bære på Ancestors Tentacle Idol. Fordi jeg vil prøve på at eksperimentere med, at jeg begynder at bringe det med ind i kampe, og så giver jeg det til den karakter, der er mest stresset, så at vedkommende kan få lov til at overleve, og måske gå hen og blive virtuous. Det skulle være en kæmpe fordel, når det sker. Som du kan se, så har jeg også fået et nyt Ancestral Item. Det er Ancestors Map. Den giver 25% mere til Trap Disarming, 25% mere Scouting Chance og 10% mere Stress Damage til karakteren selv. Jeg regner med, at det bliver et ret godt item at have med, især på en lang quest. Jeg har givet min Crusader en Book of Intuition, sådan at vi bliver overrasket noget mindre, og en Sun Cloak, og jeg har givet min Hellion, det er det, de hedder, muligheden for at bruge Brawler's Gloves, der gør, når hun kommer op foran, at hun dealer mere skade, og sådan at hun kan stunne bedre ved hjælp af Barbaric Jab. Og jeg tror egentlig lige, at jeg bare sørger for at fjerne den her ability, og sætter den derover på. Jeg er lidt spændt på det her, men det er jo kun easy level, så det skal nok gå. Og grunden til, at hun har et item, der gør hende bedre i position 1, det er fordi han skal bare bruge finale. Det har jeg faktisk lige glemt at give ham. Han skal bare bruge finale, falde tilbage, og så er det hende, der kommer op foran. Vi er klar til at købe provisions. Skal alt det mad, vi kan. Fordi, som du kan se, så har vi ikke rigtig nogen særlig gode healing muligheder på det her hold. 4 af de her. 4 af de her. 6 af dem der. Vand, tør jeg skal ikke have noget af det andet her, tror jeg. Det er et område med en del blights der. Nej, jeg tror bare, det er det her, jeg skal afsted med. Vi embarker. Du vil jo gerne have en demonstration af The Antiquarian, og det vil jeg give dig. You want it? I've got it, so to speak. Jeg har lige åbent herover for videoen, så jeg kan se, om den filmer godt eller dårligt. Jeg er lidt bange for, at den skal begynde at lagge igen. Men nu får vi se. Ja, jeg synes altså, den lagger lidt herover. Jeg prøver lige at logge den ned, og så tjekker jeg lige, om jeg har nogle andre programmer åbne, der trækker for meget på min computer. Ikke hvad jeg lige ved af her. Vi går lige offline på den her. Det er jo ikke så godt. Nu prøver vi lige at se. Videoen er okay. Prøv lige at tage et skridt fremad. Prøv at se, vi fik allerede et scout. Den er på grund af det der map. Okay, nu kører det fint nok. Nu kører det faktisk rigtig godt. Den kan vi ikke tage, uden at der er nogen, der bliver syge. Nu ser vi lige, hvordan det ser ud i combat. Ja, det er okay. Jeg popper den lige ned herover, sådan at den ikke skal bruge for meget tid på at vise skærmen. Sådan der. Nu kan jeg fokusere. Og det her, det er jo så Antiquarian. Det er den første tur, du kommer til at se med hende. Jeg har et build, jeg synes fungerer rimelig fint. Jeg har sådan, at jeg kan proppe en lille smule blight på en modstander. Jeg har sådan, at jeg kan heal en lille smule på en ven. Og så kan jeg bruge en ability, der Protect Me. Og den er jo basically en omvendt protection ability fra The Man at Arms, der gør, at man tvinger en af ens kammerater til at beskytte en, samtidig med, at man giver dem noget mere protection. Det synes jeg faktisk ikke er særligt dårligt. Og så har hun et nervous stab, der lige gør, at hun kan deal den lille smule skade, som ofte mangler, for at man lige får killet igennem. Jeg tror bare, vi skal bruge så meget skade på den der som muligt, for at slå den ihjel, inden den når at skabe flere af sine kammerater. Sådan der. Og vi skal bare bruge alle de fakler, vi kan komme til på den her quest.
Ja, guld. Indtil videre har du ikke set nogle af de items, som Antiquarian gør, at vi kan få fat i. Fordi hun gør jo netop, at vi dropper nogle special items sidste her. Et room of treasure. Det bliver spændende. Flere torches. Okay, fint nok. Her er vi så i stand til at bruge den her. Fordi hun har jo mere chance for at trap disarm. 85% chance, så det gør hun bare. Sådan der. Sådan der. I dag der har jeg endelig fået købt ordentligt ind, sådan at i morgen der er jeg næsten fuldstændig klar til at fejre fest. Jeg vil lige købe noget godt brød nede i bazaren. Så er jeg ellers rimelig godt tilfreds. Håber mine andre characters sådan der kan nå at gøre noget. Og så skal jeg ned og spille draft i aften, nede hos nogle venner. Nede i, også Jonathan kommer faktisk også. Det bliver nede i Gellerup-parken. Det bliver ret hyggeligt, det glæder mig meget til. Ej, det var alt for meget skade. Alt for meget skade. Nej, de går bare konstant efter ham. Wow. Det var virkelig ikke godt. Barbaric Yap eller bare kill. Hold da kæft. Det var da helt vildt det her. Det er fordi han ikke havde noget dodge, når han bruger den der ability. Så får jeg brug for... det er ikke godt. Bruger en smule healing på ham. Jeg tror, jeg har lavet et build, der var helt tåbeligt nu. De går bare konstant efter ham. Han er næsten allerede på death's door. Hvad er det, jeg har gjort, Benjamin? Hvorfor kan de ikke ramme noget? Jeg tænker bare galt. Han skal helst ikke nå at ramme death's door. Det kommer han til nu da. Han må ikke bruge den der ability mere. Dudley er altså death door. Shit, man. Det der, det er en minor antiquity, som gør, at det er basic, den er 275 værd, og den kan stackes indefinitely, så vidt jeg har forstået. Ej. Du er nødt til at holde dig i baggrunden fra nu af. Hvilke abilities skal du få lov til at bruge? Det var godt nok slemt. Jeg havde helt glemt, at finale har sådan en nederen effekt. Du kan bruge Battle Ballad. Du kan få lov til at slice. Du vil helst ikke fremad, så du skal bare bruge Inspiring Tune. Du kommer herned. Shit, det gik dårligt. Shit, det gik dårligt. Ej. Jeg aner ikke, om jeg kan klare den her bane nu. Har jeg glemt at købe skovle egentlig? Nej, det har jeg heldigvis ikke. Vent lidt, kan han heal ham her? Ja, det kan han faktisk godt. Jeg tror, det bliver nødvendigt at bruge masse heal skills på ham her. Vi møder ikke nogen enemies på den her del af vejen. Nu skal der spises igennem igen. Den der tør vi ikke røre ved. Det er godt nok skidt det her, Benjamin. Hvad er det, jeg har inviteret dig til at sidde og kigge på? Tør jeg bruge den der? Jeg har kun 3 skovle, så den tør jeg ikke bruge. Der kunne være en der skal fjernes. Jeg kan godt bruge noget mere scouting. Spørgsmål. Skal vi give den her til en anden karakter? Svar. Meget muligt, ja. Så lader vi bare ham her carry den der. Fordi der er ingen grund til, at hun skal... Jo... Jeg sidder og laver en hel masse fejl lige nu, kan jeg mærke. Shit, det er noget lort. Okay. Dem kan vi godt klare. Så er der fight. Heal ham der.
Det går virkelig ikke godt. Hun kan lige så godt næsten hele sig selv. Hun kan også... Nej, hvorfor rammer ingen af mine folk? Sellers accusation! Jeg håber ikke, de går efter ham der. Phew. Godt, hun dodgede. Rapid rush. Og de får lov til at angribe først igen. Så kan der noget lort. Sådan der. Vi bare ved med at heal ham derop igen. Du vil også heal. Du healer også dig selv. Prøv lige på at få så meget healing ud af det her område, som vi overhovedet kan. De skal jo bare bleed ud. Speed, accuracy, crit. Vi kan fjerne noget stress fra en anden karakter. Det vil ikke være dumt. Åha. Nå. Ellers så finder jeg mig selv i dag på sådan et sted, hvor jeg bare har lyst til at sidde og spille spil, samtidig med at jeg også har lyst til at forsøge at lave noget mere brugbart med min tid. Jeg vil gerne skrive, der er sådan en særlig scene, jeg skal til at skrive i min fantasy. Og jeg skal bare tage mig sammen til at få det gjort. Det er egentlig ret irriterende, at jeg ikke bare kan det. Så jeg regner lidt med, når den her video er blevet lavet, og når jeg er i gang med at uploade den, så sætter jeg mig bare til at skrive eller noget af den stil. Så jeg bør nok sætte sådan en halv times ur ting på, og så bare sige, når den er færdig, så har du skrevet nok for i dag. Vi måske heller ikke overdrive det. Så har vi 2 af dem. Prøv at se. Over 1500 guld. Man kan få 2000 guld ved den her karakter. Det er nice. Heirlooms er blevet sådan lidt et sjovt fænomen for mig. Fordi jeg er i tvivl om, hvor mange af dem jeg egentlig gerne vil have. Jeg skal vinde alle room battles. Og der er 2 room battles hernede, og der er en room battle deroppe. Lige så godt det giver os sted. Der er ingen kære mor i det her. Hvad? Du havde 85% chance for at klare det der. Shit, det er ringen. Shit, det er ringen der. Og vi kommer til ikke at have nok mad til at lave gode camps. Vi har nok til en sultomgang, og vi har nok til... Det er ikke godt det her. Det er virkelig ikke særlig godt. Okay. Nu skal de bare ned med nakken. Kom så, bleed dem ned. Måske en eller anden til at protect dig. Det bliver hende her. Måske burde man have valgt ham, der havde mere health. Sellers accusation! Så swarm dive. Tæt på. No cigar. Okay. Lad os se, hvad der sker nu. Det er surprise fjenden, det er altid rart, men jeg kan mærke, at jeg som spiller sidder faktisk og bliver sådan lidt slidt af at skulle se på, at de alle sammen bare laver moves lige efter hinanden. Også selvom jeg godt ved, at jeg lige selv har haft mulighed for at gøre det. Det er lidt specielt. Og det er jo der, man skal udnytte chancen til at få landet nogle stuns og ødelægge fjendens med positioner og sådan nogle ting. Hun skal bare heales op hende der. Bleed the bastards. Så er den 4 skade i bleed. Barbaric job. Mark Prey. Det er rart, når de kun marker Prey, de der, og man har disabled deres monster her. Deres marks, ham der. Så længe han er stunned, og de bruger deres blight ting, så har man det bare godt. Sådan der. Very good.
Lige se om vi ikke kan få healet nogle tropper tilbage i kampen. Indeed, Mr. Ancestor. Indeed. Sådan der. Vi fandt også et godt item. 25% damage with Eldritch. Det er da et rimelig godt item. Specielt til noget af det build, jeg har tænkt mig at bruge. Det er fordi, jeg har lært, at dengang jeg tabte mod The Hack. Og det jeg har lært, det er, at jeg skal have meget bedre damage mod Eldritch. Så det item har jeg helt klart tænkt mig at holde på. Lad os se, hvad der sker, når vi åbner den der. It's trapped. Heldigvis resistede vi. Og så lad os rykke ind her. Puha. Det går ikke helt godt, det her. Jeg ved ikke, hvor meget jeg vil satse på at få heirlooms lige nu. Jeg kan mærke, at hjemme i basen, der har jeg mere brug for guld. Så jeg vil ikke længere stack så mange heirlooms. Det skal ikke være min første prioritet i hvert fald. Ja, så får han noget protection. Kan den egentlig bleed? Ja, det kan den godt. Lad os lige undgå, at de laver nogle sjove tricks. Lad os stun dem. Slime. Så bare vi prøver at heal lidt. Woo! Crits! Sådan der. Nu har vi 3 af dem der. Det er ret godt. Ej, han ville slet bare have bleedet ihjel. Det skulle jeg ikke have gjort, det der. Du skal bare heal folk. Det er det, du kan. Noget af det, jeg ville ønske mest om det her spil, der kunne være anderledes, det var, at der ikke skulle være det her med, at hunger, det bare slår til tilfældigt. Men der skulle være en eller anden måler, hvor man kunne se, hvor slemt står det til for ens hold. Det vil jeg rigtig, rigtig gerne have. Det er ikke nogen dårlig room battle at starte på det her. Eller, ikke starte på, men det er ikke nogen dårlig room battle, den her. Prøv at dræbe en af dem. Sådan der, den er død. As I said, it's dead. Jeg tror lige, vi prøver at stunne, så vi kan få lidt tid til at heale folk op. Ja, det er ikke godt, det her. Healing! Jeg tror jeg sikkert, vi kan... Nej, vi kan sikkert bruge heal. Det gør ikke noget, hvis han får lidt bleed. Han har sindssygt meget overlevet alt det, der er sket så far. Det er nogle meget seje animationer, hun har hende der, men altså, hun er altså ikke... hun er ikke fantastisk. Det må man bare give hende. Det er hun af da. Jeg så første afsnit af Krøniken, sådan en dansk serie i går. Det var faktisk en fornøjelse. Den er faktisk rigtig god. Så den glæder mig til at se noget mere af. Okay, jeg regner med, at vi bare bruger Sally's Accusation for at komme videre. Tada! Rare Antique. Det er et item, der kommer til at tjene mig masser af guld. Og hvad skal den erstatte? Som sagt, jeg har ikke brug for heirlooms så meget. Guld, det kan vi bare tage. Sådan der. Og jeg regner med at komme så langt tilbage som muligt, og så være camp. Så måske skal man camp, inden man går imod den næste område. Det der område med en Curio battle. Det kunne faktisk vise sig at være meget smart lige at campe inden der. Fordi mine folk, de har så taget en del skade, og jeg har brug for mere plads til mine ting. Nej, et hunger. Vi bliver nødt til at finde noget mad et sted på rejsen, ellers så går det galt. Men altså, måske kunne jeg bare spise noget mindre. Det plejer jeg jo ikke at gøre, men stress er jo egentlig ikke et stort problem for mig. Og så her camper vi så. Nu skal vi så overveje, hvor meget vi vil spise.
full, så får vi mere heal. Det har vi brug for. Her får vi helt vildt meget heal, men vi har ikke brug for så meget heal, og stresset er ikke så voldsomt. Så fordi vi skal spare på rationerne, så prøver jeg på kun at gøre det her. Super fint. Cell speech. 4 damage. 25 stress damage mindre, det er lige meget. Reduce stress by 25. Mere crit, mere hun skal lige hjælpe med at heal. One companion, bleed, blight, move, debuff og alt muligt resistance. Og hun kan også give sig selv mindre stress damage. Bum bum bum. Det er ikke så relevant. Hvad kan man gøre? One companion, 10%, 10 mere accuracy og 15% crit. Det prøver vi lige at give til vores kære Crusader. Jeg synes han det er god damage ud for tiden. All companions reduce stress by 20, one companion increase stress by 20. Så vi kan decrease rigtig meget stress ved folk. Og så increase stress hos hende der, og så kan hun gøre, at hun ikke tager så meget stress damage. Det er faktisk en ret god idé. Så marker vi den. We shall not survive this, I know. Og så bliver de alle sammen mere relieved. Look at this fool, this imbecile, playing the hero, are you? Haha. Det var ikke engang sjovt. Nå, nu kommer jeg til at rest. Jeg håber ikke, vi bliver angrebet. Vi bliver angrebet. Og vi bliver byttet rundt. Okay, det var nogle characters, der gerne måtte blive byttet rundt og blive byttet rundt. Har du mulighed for at slå nogen ihjel? Egentlig ikke. Så du skal vælge at blive protected. That. Don't get stunned. You got stunned. Jeg har en magisk evne til at jinx alt, hvad jeg taler om i det her spil. Du rykker lidt fremad. Bite. Spit. Hold fest, jeg synes de der spiders, de har fået meget skade altså. Ej, det er nederen. Ej, nu må jeg så gerne lige tage sammen og slå noget ihjel deri. Vi beder os den der karakter om at beskytte os, og vi giver vedkommende protection, så de går efter ham så meget allerede. Det går virkelig dårligt, det her. Det er det, jeg skal gøre. Jeg skal blive ved med at klage over spillet, så vil mine characters dodge og critte, når jeg bliver ved med at sige, ej, hvor går det ringen. Shit, man! Hvad sker der for det der? Nu kommer han til at tage helt meget blight skade også oveni. Ej. Sådan der. Det var da sindssygt, at han skulle tage så meget skade der. Nu bliver den her camping fuldstændig ligegyldig. For alt i verden, overlev. Lad være! Edderkopper, de er i stand til at vælge det svageste mål. Og de ved det, når de gør det. Those bastards. Jeg skal bare hilse sig selv. Han er nede på 13 liv. Hvad sker der for det? Hun kan bare slå den der ihjel. Shit, det går dårligt altså. Det er lige ved, at jeg har lyst til at forsøge at camp igen. Bare for at se, hvor langt vi egentlig kan komme med det her. Men det virker også bare tåbeligt. Vi er nødt til at vente den næste kamp i hvert fald. Nej, jeg vil ikke bruge en nøgle på den der. Godt, de blev surprised. Jeg kender, om jeg vil kunne klare det også. Du skal bare heal ham. Men det er godt nok, det er alt for lidt heal. Hun skulle have brugt protection i stedet for. Så chancen for at stunne dem, den er faktisk ret stor. Men... Nå, vi bør prøve det. Vi bør sikre os selv så godt vi kan. Og så bør vi bruge Zealot's Accusation på dem. Stressful Incantation, det gør ikke så meget. Det går virkelig ringe, det her bane. What have I done to deserve this? Burde nok, hvis jeg kunne være gået efter ham der. Der, lige det poke, der skulle til.
Det er en kende for intens, det her, det synes jeg altså. Vi er ikke så meget mod at få mere stress. Hov, på. Vi kommer til at dø til bleed, så nu skal vi bare prøve på at bruge så meget tid vi kan på at heal os selv, hvis vi kan nå det. Det kunne vi ikke. Der er et item til en highwayman. Det item har jeg allerede haft flere af, så den har jeg ikke tænkt mig at tage. Men jo, den er mere værd end sådan en der i hvert fald. Spørgsmål. Hvad regner vi med at komme imod? Ville det være bedre, om ham her, han bruger sit fast move? Det prøver vi på. Han har alligevel health nok. Det går godt at ringe det her. Let's go! Okay. Super. Nej, jeg har glemt. Jeg har glemt at give ham det. Han har ikke det, han skal bruge. Nej. Protection til den karakter der. Det er måske dumt, fordi så tvinger jeg ham ind foran til at beskytte. Barbaric hjælp. Jeg er simpelthen så åndssvag. Sådan der, Sales Accusation. Mark Prey, det gør ikke noget. Det kan vi leve med. Please Market Prey også. Den her, den skal også Market Prey. Ja, den Market Prey! Woo! Jeg skal bare blive ved med at stunne den der. Men det har vi ikke særlig store chancer for at gøre. Fordi jeg har givet mit stun item til hende her. Lad os se. Du kan i hvert fald slå den der ihjel. Super, så kom de alle sammen lidt tættere på. Men den her, så kan vi inflict en masse bleed på de her characters. Escape Cloud. Det er ikke godt, hvis de bliver blighter nu. De bliver begge blighter. Jeg jinxer hele tiden mig selv. Han skulle bare ikke blightes altså. Lad os prøve at se, om vi kan stunne igen. Jeg får stunnet en af dem. Nu dør han der helt sikkert. Lad os se, kan vi nå at dræbe den? Det kan vi ikke. Kan vi nå at stunne den? Der er en lille bitte chance for et godt stun. Det fik vi ikke. Rent the market. Au. Jeg bliver nødt til snart at camp igen. Prøv at heal ham der så meget vi nu kan. Men du kan godt se, at hun har ikke meget impact på battlefieldet. Det har hun altså ikke. 4 bleed, den dør næsten den der, men ikke helt. Shit altså. Ham kunne vi stunne. Så lad os forsøge at dræbe ham. Det lykkedes ikke. Tæt på. Rain of Blight, det er simpelthen sådan en nederen ability. Jeg hader, når fjenden bruger det. Den tager bare så meget blight skade. Nu er vi Death Door snart. Det går bare ikke godt det her. Jeg tror vi bliver nødt til at camp allerede igen. Vi fandt noget mad heldigvis. Den mad kan du lige spise. Jeg skal lige tjekke om der er noget herinde. Scouting! Woohoo! Okay. Vi bliver nødt til at campe allerede igen. Den her gang der feaster vi. Vi får ikke brug for at bruge The Ancestors item mere. Bedre at du kan stunne i hvert fald. Jeg skal give dig mere blight og bleed resist. Mere accuracy og mere crit til dig. Mere crit til dig. Vi kan mark one companion og så minus stress til de andre. Look at this fool, this imbecile, playing the hero, are you? Ha ha ha.
bum, bum, bum. Og vi kan care for wounds. Sådan der. Så er der ikke mere vi kan. Bare vi bliver angrebet i løbet af natten. Yes! Så kører det for os. Det har det jo gjort hele tiden. Måske er der mad i den her. Måske er der mad i den. Yes, der var mad i den. Så kan vi klare 2 starves mere. Vi går ind i en lille combat nu, så der tænker jeg egentlig, at jeg vil prøve på at bruge ham her. Det er risky, men jeg vil prøve på at gøre det. Prøv det her. Super. Fjenden er surprised. Vi giver dig mulighed for at protect hende her nede i ryggen. Du har mulighed for at dræbe den. Du kan ikke dræbe nogen af de her 2 åbenbart. Prøv at dræbe ham der. Det lykkedes jo. Det lykkedes jo. Så synes jeg egentlig, at vi skal prøve på at dræbe ham der nede i ryggen også. Super. God start. God start. Og så tror jeg, vi skal prøve på at stunne en af de her bare. Fordi de dealer ikke så meget skade, uden at de har mark, så vidt jeg husker. Ja, 4 skade, det er ikke særlig meget. Det vil sige, så skal vi også sørge for, at ham der han er protected. Så nu har vi 2 characters, der begge 2 vil kaste sig ind foran ham her. Så vidt jeg har forstået. Stun den ene af dem. Det var noget lort. Mere accuracy, mere speed og mere crit. Den tune, den lyder bare godt. Den lyder bare rigtig godt. Down, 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 down. Down, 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 down. Og du bruger... Vent lidt, hvor meget skade kan du deal? 6-12. Fedt. Som du kan se, så har Antiquarian ikke fundet sindssygt mange artefacts, men det kan de godt. Jeg har været på nogle missioner, hvor jeg tror, jeg fik langt over 10 af de her, altså måske 3 af sådan en der, eller sådan noget den stil. De kan altså få fat i rigtig meget. Det er ret fedt. A singular strike. Mulighed for lige at heale det der. A trifling victory, you say. But I won. I won big. Jeg tror, det der Ancestor Tentacle item, det er kun godt på level 3 missioner. Der har jeg sådan et indtryk af, at folk de får rigtig meget stress. Prøv at gå herop til at starte med. Den har vi ikke lyst til at røve. Stressful incantation. Protect me, knight! Og vi stunner de der 2. Sådan der, ja! Yeah. Og... Dirk Stab. Spørgsmålet er egentlig, om du gerne ville have set nogle af de andre animationer, den her character har. Det må jeg faktisk lige tænke lidt over, om jeg skal prøve at bruge nogle af dem. Altså, poisoning, det kommer til at se sådan her ud. Det er meget sejt. Det minder lidt om ham, der... Hvad er det, han hedder? Ikke Frollo. Rasputin fra Anastasia-filmen, så vidt jeg husker. Han har lidt sådan et move. Sådan en item-tingest. En sensor hedder det vist nok. Det er sådan set sejt. De er... Ham der, han har ikke særlig meget stun resistance. Så ham stunner vi bare. Ham stunner vi ikke lige. Har vi mulighed for at dræbe ham? Ja. Men det gjorde vi ikke. Dam da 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 dam. Those dice, those dice, those dice, those dice. Meget skade som muligt. Kommer du til at dø? Nej, det gør du nok ikke. En af jer kan lige gøre en ende på ham dernede. Sådan der. Dam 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 dam. Kør det for os.
Du har set heal, du har set den, du har set mig bruge alle de abilities, basically. Det er ikke så godt. Det er faktisk rigtig skidt. Heldigvis så får du lov til lige at lave det sidste hug. Wow, vi finder mange items også. Jeg tror også, item drop raten bliver lidt højere, når man har en antiquarian med sig. Jeg føler bare ikke, jeg har brug for særlig mange af de her ting, som jeg har mere brug for guld. Items, der kan sælges for guld. Fordi jeg synes, det er blevet dyrt. Og jeg synes, jeg har lavet mange af de opgraderinger, jeg gerne vil have hjemme i min base. For ikke at sige dem alle sammen næsten. Okay, let's do this. Vi starter med Ballad. Og protect me. Aha, you did not hit. Okay, så blokkede han. Barbaric Job ville nok være en dårlig idé. Dræb ind i ryggen, det er en god idé. Og vi stunder lige ham der. Men han har heldigvis ikke marked mig nu, men det vil den der sørge for, at jeg blev sikkert. Nå, det vil den ikke have nået, fordi den har højere speed. Jeg tror også, det er randomness, hvem det er, der får turen først, altså. Sådan føles det en gang imellem. Jeg kan give jer selv endnu mere speed og endnu mere crit, og så ved jeg godt bare en fik en masse bleed. Protect me! Barbaric Job. Sådan der. Sellers accusation eller bare et drab. Jeg tror det ville blive et drab, men hold da op. Et liv fra, hvad sker der for det? Rain of Blight. Han vil dø. Heal ham, heal ham, heal ham, heal ham. De har lidt for gode chancer for at resist det her måske. Nej, det havde de ikke. Hahaha. Sådan der. De kommer til at dø til bleed. Godt, det kun var et mark prey, den lavede. Ja. Kan vi måske lige nå at få nogle heals igennem på ham her. Han får brug for det. Der er alt for meget blight på sig. Så mangler noget, vi heller ikke kan få igennem. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. Spørgsmålet er, vi kan godt gå hen teoretisk set og få brug for dem der. Jeg regner med at få fat i mere guld, end sådan en der, den kan give. Og jeg er ligeglad med crests. Ja, det er jeg faktisk. If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. Oh, the pain is real, the pain is real. Kom nu. Kan der ikke bare være et rum med room battles fra nu af, fordi jeg har virkelig brug for det. Vent lige lidt. Du kan give protection. Du kan få mere health. Jeg tror jeg får de her to til at bytte items. Så hvad smider jeg lige væk, for at jeg kan lave den her transition? Nå, det er fordi det er Town Master only. Sådan der. Mere damage mod Eldritch. Det er egentlig en meget god idé. Jeg tror egentlig, det var meget smart, det vi lige gjorde der. Det kan vise sig at være meget smart i hvert fald. Vi satser på, at der kun er én starvation mere. Nej, det kunne være, at der var et secret chamber.
Hvor kunne det være fedt, hvis jeg fik lov at vinde den her. Jeg vil rigtig gerne vinde den. But the likelihood is not great. Skal vi have noget protection hende der? Ej, jeg burde have healet. Strejf skal vi klare. Bleed, motherfreakers! Bleed! Så kunne du jo bruge stun. Tata! Så kan vi bruge en rundt på heal. Sådan en lille smule. Ja, et crit heal. Sådan der. Det var lige det, vi trængte til. Hvor dejligt. Lige det, vi havde brug for. Mere speed til os. Så kan det være, at vi kan lov til at hugge først i næste runde også. Du kan også få lov at heal dig selv. Den her mand, han kan lige få lov til at heal dig. Who the healing is happening? Hvis du bliver der nu. Det var vist ikke helt nødvendigt, det jeg lige gjorde der. But we don't mind the stress. We can do this. Sådan der. En rundt mere til heal. Jeg synes bare, den der lyd, når han løfter det der flag til heal, den er bare ikke særlig god. Det har jeg faktisk aldrig tænkt på før, men jeg synes faktisk ikke, det er nogen særlig god lydting. Jeg synes, det burde være sådan lidt mere brølende-agtigt, som om nu er vi på vej i kamp eller noget af den stil. Men det er det ikke. The more you know about my feelings. Sådan der. Så kom vi videre. 11 af de der nu. Man skal huske at bruge de der, når man har debuffs på sine folk. Der var ikke noget her. Kunne godt bruge lidt flere scoutings. I need a bandage. No, you need victory. Protect her. That sucked. That guy is not playing awesomely. Hun tog 0 skade, men kom stadig til at bleed. How does that even happen? Seems kind of unrealistic when you think about it. Jeg ved ikke, hvor fed du synes, den her video er bag, fordi jeg snakker ikke så utrolig meget, som jeg måske kunne have gjort, og jeg har egentlig allerede demonstreret, hvad den der karakter kan, hvilket ikke er sygt meget jo. Det er bare, som du skrev i din besked, high risk, high reward. Men det er også lidt sjovt. Jeg synes, det er fedt, de har lavet sådan en karakter, fordi det gør, at det er at grind the lower levels i særdeleshed stadigvæk kan være det værd, fordi man har så meget mulighed for at høste så meget godt. Den vil vi ikke have. Sack is empty. Nå, lad os køre. Okay, lad det her være sidste room battle. Please, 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 please. Please! I need it to be the last one! Let's get mere speed, mere accuracy, mere crit. Stressful incantation. I don't mind. I don't mind. I don't mind either. Barbaric Yorp! Får mindre skade, men vi får mindre skade for dem også. Det er det, der er pointen. Tæt.
Guard me! Men i forhold til, hvor dårligt det gik på et tidspunkt i den her kamp, så synes jeg, det går som det skal lige nu. I teorien, så kunne vi dræbe ind i ryggen, men vi kan også bare bruge Barbaric op igen. Det er det heldige ved de der, de er ret nemme at stunne. Så må vi bare tage det stress, vi nu får for de der Acolyte-typer i ryggen. Lad os sige lidt. Nej, der tør jeg ikke bruge. Bare blive ved med at buff holdet. Du skal tage den i ryggen. Du har lidt for meget chance for at resist stun, så vi prøver bare at hugge på dig. Eldritch Pull. Det gik aldrig godt. Hun er i stand til at rykke back 2. Det er ret godt. Han kan rykke 3. Det er ret sjovt, at de forskellige characters har forskellige grader af, hvor meget de kan bevæge sig. I hvilke retninger endda. Det synes jeg ret godt om. Det kan jeg godt lide. Ej, hvor er det tæt på. Sådan der! Vi er lige ved at være der. Lidt ked af, at vi ikke har fundet flere af de der rare antiquities. Så drenge, vi har mere speed, end hun har. Mere healing. Nå, jeg skulle have vist nogle af de der andre animationer, dem skulle jeg have prøvet af. Det var ikke så godt. Aldrig pushed. Vi er da ligeglade med dig. Bitch! Ah, så fik vi den. Nice! Continue adventuring. Yes! Yes, yes, yes! Man skal holde på det. Man skal bare være så smart som mig. Ja. Vi fandt et secret room. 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 Da. Vi fandt et secret room, baby. Et secret room. Et secret room. Med meget mere guld. Meget mere guld. Så meget guld. Regner egentlig bare med at trække mig tilbage nu. Jeg ser ingen grund til at blive. Mission is accomplished! And we earned a lot. Prøv at se, hvor meget vi kommer til at tjene nu på grund af de her. Det er over 10, det vil sige, det er 2.775 mere end det. Wow. Okay, lad os bare... vi kvitter nu. Det gik godt nok. Det er gået godt nok. Det var meget guld. Det var meget guld. Det var meget guld. Nice. Jeg ved ikke, hvor smukt det er at se på den her video. Men nice. Nervous clutter. Clutch hitter. Nice. Fedt. I was lord of this place before the crows and rats made it their domain. Fedt. Det gik jo vældig godt, og vi fik en masse guld ud af det. Ej. Dudley. Vi er ligeglade med, at du er så syg. Rabies. Mindre accuracy, mere damage. Jeg vil egentlig helst have, at du har den accuracy, du har. Du skal lige treatment. Det var egentlig også måske dig, der skulle have haft noget stress relief. Nu du er så billig at bruge, så bruger vi bare dig. Shit, det går godt lige nu. Vi er i hvert fald kommet lidt tilbage. Vi har fået meget mere guld. Nå,
Men Benjamin, det var altså et lille kig på antikvaren, og det antikvaren kan. Det er ikke meget, vedkommende kan, men vi har heller ikke bedt om mere, kan man sige. Så det er vist okay. Jeg vil stoppe videoen her og sige fortsat god jumbo.